Til en lille julekoncert, en lille julehilsen her fra Sydslesvigsk Forening, som har bedt mig at spille 5 julesange som en lille hilsen her. I den her tid, hvor vi ikke rigtig kan mødes, og alle koncerter er aflyst, og så videre, og så videre. Og de 5 sange, som vi kommer til at spille her, det var først selvfølgelig nok en af de allersmukkeste, nemlig Dejlig af Jorden, som faktisk er en melodi netop fra Slesvig-området, og skrevet det 18. århundrede. Og så kommer vi til at høre Juletræet med sin pynt, Glade Jul, Julen har englelyd, og der er noget i luften. Og jeg har tænkt at gøre det, at jeg spiller det antal vers, der er i sangen, så hvis man måtte have lyst til at synge med, så man kan gøre det. Og det var selvfølgelig Dejlig af Jorden, og så vil jeg meget gerne spille Juletræet med sin pynt. Smuk sang, synes jeg, og en noget nyere sang fra ca. 1940. Og den næste sang, jeg gerne vil spille, er en melodi, der er på dansk, hedder Glade Jul på tysk. Den er vist lavet i Østrig, så vidt jeg husker, hedder Stille Nacht og Silent Night på engelsk. Så en meget international julesang. Og nu har det jo, som nævnt før, virkelig været et meget specielt over det her, hvor alting har været lukket ned. Lige lukket lidt op, og så lukket ned igen nu her. Og det har været
været hårdt. Det med ikke at kunne komme ud og spille koncerter og møde publikum og have den fælles oplevelse, man har sammen. Men jeg håber, at det her også kan bruges til, at man kan synge sammen derhjemme måske og have en god stund med det. Og jeg tænkte til glade jul, der vil jeg lige spille en lille intro på saxofonen her. Udover alle de hårde ting, der har været i år, så for mit vedkommende, så er der i hvert fald sket en meget dejlig ting, at jeg her i efteråret fik mulighed for at købe den her dejlige gamle saxofon, som er en Selmer Balanced Action tilbage fra 1939, som er den model, som nogle af mine store helte, nemlig Ben Webster og Paul Gonsalves, også spillede på. Og de er meget, meget sjældne og svære at få fat på. Men så en af mine kollegaer havde hørt om en ældre saxofonist her i Københavnsområdet, som var klar til at sælge den. Og så blev jeg sat i kontakt med ham og var hen og besøge ham nærmest hver dag igennem en uge, og for at lære hinanden at kende og snakke og høre lidt musik sammen. Og så til sidst fik jeg lov til at købe den, og det er simpelthen bare... Det har i hvert fald været en dejlig ting. Så når man spiller glade jul, så tror jeg måske lige, at jeg vil spille en lille intro på saxofonen her, inden jeg kommer ind i melodien. Oh.
glade jul. Og den næste melodi, jeg gerne vil spille, er en, synes jeg, meget smuk julesalme med tekst af Grundtvig. Det hedder Julen har englelyd. Og ja, jeg synes, der er noget håb over den salme, som vi godt kunne bruge lige nu. Og ja, så den kommer her. Tilbage, jeg gerne vil spille, og inden der vil jeg gerne have lov at også for min egen del at sige tusind tak for alle de skønne oplevelser, jeg har fået lov at få med at komme og spille i Flensborg Hus ved flere lejligheder, og den måde, man bliver mødt af publikummet på netop hos jer, er noget ganske særligt, og den samhørighed og gode energi, man bliver mødt med, er fantastisk, og jeg håber, at det kan lade sig gøre igen, når vi kommer på forhåbentlig på den anden side af alt det her corona-halløj. Og den næste melodi er også en dejlig, optimistisk og skøn sang, der hedder Der er noget i luften. Og med den vil jeg gerne sige tusind tak, fordi at jeg fik lov til at lave den her julesangshilsen til alle jer. Rigtig glædelig jul og et godt og lykkebringende nytår.